Ebeltoft Idrætscenter, i daglig tale EBIC, er et moderne idrætscenter. Her har du mulighed for at dyrke motion og idræt på alle niveauer. Vores 2 sportshaller har faciliteter til alle indendørs sportsaktiviteter for folk i alle aldre. Svømmehallen har både konkurrencebassin, vipper, opvarmede bassiner med massagedyser og sauna. EBIC Fitness er lyst og indbydende og udstyret med moderne træningsmaskiner til både styrke- og kredsløbstræning med mulighed for individuel programlægning. Vi tilbyder varieret udbud af holdtræning såsom spinning, zumba, pilates, vandmotion og forskellige events som motionssalsa og lignende. EBIC Fitness har fysioterapeut tilknyttet, som tilbyder hjælp til træning efter skader og overbelastning med individuelt planlagt træningsprogram. Danhostel Ebeltoft drives sammen med EBIC, og vi tilbyder derfor hele pakken med træningsophold inden for de fleste sportsgrene. Vi glæder os til at tage imod dig.